Rola, mit navn er Ali. Og det er fucking mig, der bestemmer, i din lotteland. Nu skal jeg fandme sige dig en ting, hvis du ikke kan lide, at vi sælger stoffer og skyder vildt omkring os. Så kan du bare smutte, din fucking luder. Rola, min fætter. Alle aksbier. Hvis du vil købe den fede, så kom til os. Vi sælger speed, og ecstasy og alt det der. Du kan få alt, også lyshårede piger. Men hvis du stikker os til politiet, Vala, vi vil knippe dig. Vi har ret til at sidde og sælge stoffer på legepladsen, og din vantro hund kan bare få af. Hvis du ikke kan lide lugten i bageriet. Vi sælger til alle. Lige fra børn til kendte drankere. Og hvis politiet fanger os, så begynder vi bare at sælge igen. Når de har sluppet os fri, fucking pansersvin. Om natten, så hygger vi os med gaderøverier, skyder dem vi ikke kan lide, og går i seng med dansk lyshåret pige. Hvis du taber din punkt på gaden, så skal du lade den blive liggende, ellers bliver du stukket ned, for den tilhører os. Og hvis vi vil have din telefon, så forærer du den til os, din køtter. Hvis der kommer nogen og tror os, så siger vi bare, at vi er medlem af knallertklubben, de bløde perler. Så kan du tro, at folk lader os være i fred. Panserne kan fandme ikke gøre noget, og hvis de prøver, så smadrer vi dem bare. Her i Sharia-zonerne, der er det kun vores lov som gælder. Og vi må køre så råden vi, og må være lige så længe op som det passer os. Alle, hvad vi bestemmer, over dit land, samt hashsalget og unge danske pige.